I'm not a UK citizen. Mr. Will? Would you gotta get the fuck off? Sovereign Insta, doesn't you have gas percent? Wow, don't know to miss Liu. Yep, man, it's another Liu. God damn. Men fanden kan du skyde skjoldet? Jeg har faktisk gjort lige pisse til, at man kan ikke dræbe dem overhovedet. Ja, det er svært at dræbe. Man er nødt til sådan at gå bag, men det er ikke muligt, hvis man er en person. Hvad er det der? Der er død han. Fuck ham. Så lader mig. Wow. God drill. God drill. GGG. Kom her, motherfucker. 45 sekunder. Shield it. Not a big surprise. Taser. Oh, det er en taser. Jeg hørte bare en. I smell it. Hello, gør hvad? I smell it. Vi skader fjenden lige efter skjolder. Så kommer Juggernaut. Rullover. Kunne jeg ikke lide, om det bliver, de hedder, jeg kommer til at kalde den bulldozer, eller jeg kommer til at kalde den jogger. Godt. Bare bliv heroppe og serve om. Den er snart færdig. 10 sekunder. Hvis jeg klogere, men jeg kan dem sige, jeg vil ikke have dem tæt på, de kan jeg indskal hele holdet, hvis de har lyst. Men jeg bruger, fordi de skulle hele holdet ned på sådan 3 på holdet ned på samme tid. Eller andet nu. Jeg spillede med Coaster og Thermal i går. Vi spillede den der DJ'en der. Ja, yeah, Nightlife, eller... Ja, ja, den. Bulldozer! Ja. Du fjæser den. Og... Fanden, han skadede mit skjold. Og der kom lige sådan 6 slukker på én gang. Det er ikke engang, Escape Van var der. Det er bare brugt, vi har jo lige på bare til Escape Van, vi overlevede nok. 6! Og de var alle sammen over ved den der. Og de overlevede ikke. Ja, på samme tid. Nej, det er ikke, for jeg håber, der er sådan 4 på vejen over til Escape Van. Hvor fanden måske til ham? Plukker. Hvor? Der, og så er der en, der står ved en taxa ved siden af mig. En plukker? Ja. Vi må ikke tabe nogen, kom så op med ham. Mindst det var hele vejen der, og det var rigtigt der, ikke? Kom over til det bare hurtigt. Bane første taxa. Dejligt spil, dejligt spil. Det er ikke at få penge, Peter, bare roligt. Vi bare skal have en vej til næste vane. Ja, men jeg kan ikke join. Jeg kan ikke invite dig. Nej, men er der en, der er join? Men der stod lige før, jeg godt kunne join. Irriterende. Altså, jeg venter til at blive. Skal du ikke starte den, før jeg kan join? Jeg kan ikke join, når det er der, hvor man trykker ready. Okay. Så start den, tak. Start den om jeg er 10, tak. Til. Og man tjek, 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 tjek. Hvad er det for en bag, der er det gerne ud? Currently not playing on any server. Er det en, der vil join? Nej, det er der ikke. Der er stadig nogen på vej, ja. Fordi han ikke gider til ready ham der, fordi han synes, at der er et eller andet, der skal have en ammo bag. Men så tager der en ammo bag. Jeg har ammo bag. Har du? Ja. No. Well. Just ready, yeah.
finde, hvis jeg kan vejte dig. Du må ikke vejte dig, jeg gerne vil. Det er dejligt. Ja, Nespel. Jeg har ikke, jeg har sat det public, men det betyder ikke, at du ikke kan nøjes join mig på. Jamen, den er bare grå. Ole, men kan ikke invite friends? Error, the game is currently not joinable. Okay, det er det. Måske fordi jeg kan mask på. Jeg vil lige tage mask på. Okay, lad os prøve igen. Ja. The game is currently not joinable. Altså, det er sjovt nok, at det altid det sker præcis, når jeg for helvede der. Ja, jeg startede endelig. Ja, ja, yes, det er. Ja. Derfor har jeg brug for en vejt der. Okay, nu er alarmen gået i gang. Skal du prøve at søge med din vejt der nu? Det er stadig ikke, John. The game is currently not joinable. Er det fordi det er den sidste? Må jeg lige se. Okay, du kan lige flytte om på hård gummor, mens du prøver lige våben på det. Så. Payday 2, the game is... Game is currently not joinable. Not kan join. Og det er rigtig ærligt, fordi det er præcis den her bane, du kan bruge drill mest. Ja. Jeg synes, det tager lige dør så meget. Og den har en af dem der. Hva? Det har ham der, som der er spækket, respækket, eller sådan noget. Ham der med Eid. Er du sikker på det? Ja, han satte i hvert fald drillen i den der med FBI'en. Den var jeg crashet. Jamen, var det ikke noget med det, han er lige fuld opgradet af ham? Ja, jeg kunne ikke opgradere den i hvert fald. Den var fuld opgradet. Det larmer altså helt ud til, vil jeg sige. Ja, det er det, den gør. Altså. Game is currently not joinable. Sidste. Nej. GG-spil, GG. Det var dig, der kom til at tage alle tab, eller hvad? Nej. Hvad så? Bare, jamen, mit spil lukker bare fuldstændig ned. Ingen warning eller noget. Fordi om det crashed, det lukker bare ned. Kæft, ja. Det gør kun i ånden, det flash der. Det er virkelig utroligt.
get in the floor and drop their pants. Wait, what? Yeah, I don't know. Det er næsten færdig. Det er bare brændt penge, at vi kommer ud og bare. Der kan altså 4 mennesker. Hvem var det, du kunne sige, der havde gældt dig for at gå op, eller hvad? Hvad? Hvem var det, der kunne sige, der havde gældt dig for at gå op? Var det ikke ham der, Omasa? Det ved jeg ikke. Han siger kawaii, Matt. Har du ikke stadig den? Jo. Hvor bruger du lige den? Er den ikke infamous? Ja. This is infamous, bitch. Hvad sådan? Jeg gider ikke bruge min infamous pattern på den. Gider du ikke bruge det? Nej. Hvis jeg kan bruge min infamous pattern, så skal du være på den maske her, eller på en eller anden infamous. Hvorfor? Altså hvad er det for en flak? Hvad hedder den? Infamous scene. Den jeg har. Ja. Min maske, den hedder The Grin. Det hvad? Min maske hedder... Nej, ikke maske, men det pattern, hvad hedder den? Det hedder Fingerprint. Fingerprint? Ja. Er det infamous? Infamous, ja. Wow. Det står der i hvert fald. Okay, så lad os komme ud, så går vi alle sammen. Vi gider ikke mere, lad os gå. Så kommer Bolin, nu skal vi over gaden med sniper og lidt pisse der. Det er der, jeg tænker på. Så er det lige en del af den her. Tak for det. Ja, du besøger kommer, lad os løbe. Okay, det er rigtig dejligt. Jeg tror, jeg bliver tasted, ikke sikker. Motherfuck, der var alt mit liv igen. Åh nej. Dead. Nej, ikke død, men der var to, hvad hedder det, klokker. Dead. To klokker, begge to slog mig ned en gang hver, det er fandme irriterende. Dead. You're dead. You're so dead. Okay, det er det, jeg tager ammen, når du gider igen, ja. You're so dead. Hva? Det er fordi, jeg havde noget ammen i balls. Vi kan ikke komme ud af hus, eller butikken nu, fordi...